Kære Anna og Jørgen, det er en rigtig stor fornøjelse at få lov at forrette jeres vielse her i dag. Og inden jeg sådan helt officielt går i krig med vielsesritualet, så vil jeg godt sige et par ord til jer først. Jeg synes jo, at I er indbegrebet af meget af det positive, der foregår i Odsherred de her år. I er smilende, glade, I er positive, og I deler rigtig gerne ud af jeres viden. I er undersøgende, og på mange måder så er I med til at gøre Odsherred til det, som Odsherred er blevet igennem de seneste år. Et sted, hvor at der er initiativrighed, også hvor vi værner om de værdier og den natur, vi har, og hvor den formidling, som I er en stor del af, den jo simpelthen ikke ville være det samme uden jer. Da jeg skulle herud i dag, så tænkte jeg på, at det måtte jo være sådan, at hvis ikke I var her, så var vi i kommunen formodentlig nødt til at opfinde netop jer to. Så på mine vegne og på kommunens vegne vil jeg godt sige stort tak for al den energi, I lægger i vores egen. Det er uvurderligt, og det sætter vi enormt stor pris på. Nu har I jo så valgt, at I vil giftes i dag. Og når jeg lige om lidt har læst vielsesritualet op for jer, og I har sagt ja til hinanden, så ændrer det måske ikke så meget i jeres dagligdag og i jeres hverdag. Men med jeres ægteskab, så understreger I jo både over for hinanden, over for samfundet, jeres familie og venner, jeres særligt stærke fællesskab. I understreger, at det er jer, der træffer beslutninger på hinandens vegne i fællesskab. Det er det fællesskab og ægteskab, I nu går ind i, som I på mange måder måske har levet i, men som I med jeres ja i dag og jeres ægteskab understreger netop jeres særligt stærke fællesskab. Og det er jo der, hvor man deler livets mange glæder, også den modgang, der er i livet. Det er jo der, hvor man diskuterer. Indimellem får man ret, ikke altid. Det er der, hvor man må bøje af, og bøje af for fællesskabet, fordi at det er det, der er vigtigt, og ikke bare der, hvor man som individ står i vores samfund. Og det er derfor, at I i dag har valgt at sige ja til hinanden for at understrege det helt særlige fællesskab. Ægteskabet, det er jo også der, hvor man giver sig hen, og det er jo også der, hvor man gør sig selv sårbar over for sin partner, kommer med de inderste følelser. Tove Ditlevsen, hun har skrevet et digt, som jeg synes passer rigtig godt til en lejlighed som det her. Der også handler om det her med at turde give sig hen og gøre sig selv sårbar. Det hedder Så tag mit hjerte. Det vil jeg godt læse op for jer. Men tag det varsomt og tag det blidt. Det røde hjerte, nu er det dit. Det slår så roligt, det slår så dæmpet, for det har elsket, det er lidt. Nu er det stille, nu er det dit. Og det kan såres, og det kan segne. Og det kan glemme, og glemme tit. Men glemmer aldrig, det er dit. Det var så stærkt og så stolt mit hjerte. Det sov og drømte i lyst og leg. Nu kan det knuses, men kun af dig. Se, nu går vi over til den helt officielle del. Da I over for mig har oplyst, at I ønsker at indgå ægteskab med hinanden, så spørger jeg dig, Anna Dorota Andersen, om du vil have Hans Jørgen Stolz til ægtefælle. På samme måde spørger jeg dig, Hans Jørgen Stolz, om du vil have Anna Dorota Andersen til ægtefælle. I har nogle ringe, I gerne vil udveksle som tegn på jeres ægteskab. Efter at I nu har erklæret at ville ægte hinanden, forkynder jeg herved at være ægte folk. Så må der gerne kysses og klappes. Jeg har lige lidt mere. Moralen skal I også have med. Med disse ord så har I nu efter lovens bogstav indgået en overenskomst, der i vores samfund medfører både rettigheder og forpligtelser. Det gælder for hver enkelt af jer, og det gælder for rent følelsesmæssigt. Der vil være oplevelser at glæde sig over, ligesom problemer også vil dukke. Kærlighed og forståelse i hverdagen,
så er der også rige muligheder til stede for et samliv, der fortsat vil udvikle jer som mennesker i det familieforhold, hele vores samfund bygger på. Jeg vil ønske jer alt muligt held og lykke til, at jeres ægteskab må få gode kår til glæde og gavn for jer selv, men også for de mennesker, I møder på jeres vej. Rigtig hjertelig tillykke. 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 Skal vi ikke lige udbringe trefoldigt i leve? Brudeparret længe leve! Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Så må der krammes og lykkeønskes. Og da det er kommunalt, så er der jo to eksemplarer, du skal skrive på, ikke? Ja. Så tager vi den næste også. Ja. Ja. Så ligger der så et gennemslag til sådan en veksel på kommunens gæld hernede under. Det kan vi se. Det var lige glinde kroner. Det var det så nej. Kun nogle få millioner. Og det er jo så... Ja, du er så ikke fælde to. Så skal du også have det er den også som efternavn. Ja. Efternavn er Anders. Og så har du... Sjov historie. Det er brug Anne Larsen og Eva Marie Stolz. Og så er der noget pindemad der. Eller pindemad, er det noget sandwich? You'll always let it be me. Each time we meet, love, I find complete love. Ooh, without your sweet love, what would life be? So yeah.